Goddag og velkommen til Lydavisen for perioden 21. januar til 27. januar, der bliver læst op fra Sydkystens Weekend og Sydkysten Nord af Simon James Pettit. Kommunal information. Samtale på dansk. Fællesskab, der forbedrer vores danske sprog gennem samtale. Vi starter ny samtalecafé op i februar og savner flere, der vil hjælpe, som er gode til at tale dansk. Kom med til infomødet i samtale på dansk onsdag den 6. februar kl. 15 til Kulturium Ishøj Bibliotek. Program om samtale på dansk, hvem vi er og hvordan vi er startet op. Oplæg fra en tilfødder, dialog, spørgsmål og svar. Om samtale på dansk. Samtale på dansk startede op i 2015. Vi er et netværk, der mødes i små grupper og forbedrer vores danske sprog gennem samtale. Vi er mere end 15 forskellige nationaliteter, der har fået eller får hjælp. Nogle af os har boet i Danmark længe, og nogle af os er flyttet hertil for nyligt for at arbejde. Er du nysgerrig, du er velkommen til at skrive til os på samtaler på dansk -gmail eller blive medlem af Facebook-gruppen Samtale på Dansk, hvor du kan følge med i, hvad vi laver. Vi glæder os til at møde dig. Kulturium Bibliotek. Cirkus for de mindste. Lørdag den 26. januar kl. 10.15 til 11. Ikke flere ledige pladser. Borgerrådgivning. Onsdag den 30. januar kl. 16 til 17. Har du fået en afgørelse på en sag, som du ikke forstår eller du ikke er enig i, så kan du få hjælp af kommunens borgerrådgiver, ingen mellemgård, ingen tidsbestilling, gratis adgang. Strikkeklubben på pinden, onsdag den 30. januar kl. 16.30. Bibliotekets strikkeklub mødes til strik, erfaringsudveksling og hygge i biblioteksrummet, gratis adgang. Læsevejledning. Få hjælp og inspiration til gode læsevaner for dit barn. Torsdag den 31. januar kl. 16-18. Få fif og idéer af læsekonsulent Rikken Mylendorf Gratis adgang. Juhu, det er regnvejr! Lørdag den 2. februar kl. 11. .00. Oplev Teater Baglandet i en nonverbal forestilling for alle, der vil overraskes af dagligdagens uventede magi. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Køb billetter i Kulturium Musikteater eller på ticketmaster.dk. OBS. Medlemsbilletter kan kun købes i Musikteateret. Nyt år. Nyt navn. Ishøj Bibliotek og Ishøj Kulturcafé har siden 2015 været samlet organisatorisk, og fra 1. januar 2019 fik vi også et nyt fælles navn, Kulturium. Kulturium er den fælles paraply, som samler bibliotek, musikteater og biograf under en ny og mere moderne profil. Vi håber, I vil tage godt imod det nye navn. Pårørende gruppe Demens At være pårørende til et menneske med en demenssygdom er ofte en stor udfordring. Du tilbydes at deltage i en pårørende gruppe, hvor du mødes med andre i samme situation. I gruppen finder man gensidig støtte og erfaringer. Vi som demenskoordinatorer deltager, men det er dig som pårørende, der bestemmer, hvad vi skal tale om. Vi inviterer til pårørende gruppe onsdag den 30. januar 2019 kl. 12.30 til 14.30. lokalerne Vejle Brovej 105, 26.35 Ishøj. Det er nødvendigt med tilmelding. Kontakt demenskoordinator Lone Andersen på telefon 23 28 59, 59 94. Du kan også sende en mail til demens Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishøj.dk dødsannoncer. Min kære mand, hvor kære far, svigerfar, morfar og oldefar, Paul Gunnar Hansen, født 15. april 1935, død 11. januar 2019, er pludselig taget fra os efter kort tid sygdom. På familiens vegne, Grete. Bisættelsen har fundet sted. Tak for de venlige deltagelse. Hvor kære mand, far, svigerfar, morfar og farfar, Eivind Møldrup, født 18. marts 1945, død 15. januar 2019, er sovet stille ind efter kort tids sygdom, familien. Bisættelsen finder sted i Kildebrønde Kirke, torsdag den 24. januar 2019 kl. 12. Vi har mistet vores kære hustru, mor, mormor og svigermor, Bente Nydal Jensen, født 12. januar 1951, død 17. januar 2019, efter kort tids sygdom. På familiens vegne Bisættelsen finder sted fra Solrød Kirke torsdag den 24. januar kl. 12. Hjerteligt tak for venlig deltagelse ved Jørgen Møller Byks bisættelse fra Solrød Kirke. Tak for blomster og kranse, familien. Kærlig farvel til Finn Ovesen, født 4. januar 1936, død 12. januar 2019, på familiens vegne. Lis, Gitte, Camille, Sofie, Charlotte og Peter. Bisættelsen finder sted i Hellig Tre Kongers Kirke torsdag den 24. januar kl. 11. Vores kære søster, vores elskede tullemoster, Bente Børgesen, født 8. april 1940, død den 18. januar 2019, er så stille ind efter lang tids sygdom, elsket og savnet familien. Bisættelsen finder sted fra Solrød Strandkirke fredag den 25. januar kl. 11. Vores kære Flemming Michael Pedersen, født 19. januar 1946, død 17. januar 2019, er så stille ind på familiens vegne, Johanna. Bisættelsen finder sted i Johanneskirken lørdag den 26. januar kl. 13. Min kære mand, vores elskede far, svigerfar, morfar, farfar og oldefar, Bjarne Thune, født 11. december 1943, død 2. januar 2019, er så stille ind efter kort tids sygdom på familiens vegne, Hanne, Dorte og Claus. Bisættelsen finder sted i Kildebrønde Kirke lørdag den 26. januar kl. 14. Artikler Forældre savner dialog om trafikkaos. Politikerne tager en beslutning uden at se på helheden i trafik- og parkeringsproblemer ved Gildbrugsskolen og områdets institutioner, mener forældre. En beslutning, der er taget hen over hovedet på os – sådan beskriver to forældre fra bestyrelserne på Gildbro Skolen og institutionen Ørnebo lokalpolitikernes beslutning om at give adgangskort til bommen ved Træneparken til forældre med gangbesværede børn. Beslutningen er nemlig blevet taget uden at se på helheden i det trafikkaos, der hver morgen hersker, når børnene skal køres til skolen og de omkringliggende institutioner, mener forældrene. Sagen tog sin begyndelse allerede under den tidligere kommunalbestyrelse, hvor flere af beboerne på trænebakken ville undgå, at forældre benyttede parkeringspladsen på bagsiden af skolen til at sætte deres børn af, og dermed skabte en del trafik på trænebakken. Og derfor besluttede teknik- og bygningsudvalget i juni sidste år at opsætte et hegn med en bombe ved indkørslen til parkeringspladsen, og sendte samtidig beslutningen i høring. Bestyrelserne for både Gildbro Skolen og Ørnebo sendte høringsvar, men følte sig ikke taget alvorligt af politikerne. Det fortæller formanden for forældrebestyrelsen på Gildbro Skolen, Ronnie Efland og næstformanden i forældrebestyrelsen i institutionen Ørnebro, Helle Borgård, der også står sammen med forældrebestyrelsen i Tvillingehuset. Vi føler os overhørt. Det virker som om envejskommunikation, hvor man sender noget i høring, fordi de skal, men uden at ville lytte til os, siger Helle Borgård, som godt kunne tænke sig at invitere politikerne på en tur i området for at vise problemets omfang. Her ville hun blandt andet kunne fortælle politikerne, at presset på P-pladsen ved Ørnebo er så stort, at folk er begyndt at se skade på deres biler, at der bliver parkeret på fortoget, og der er farligt for børn, når folk i frustration farer ind og ud af parkeringspladserne, som hun udtrykker det. Skubber problemet. Ved det seneste byrådsmøde var det udelukkende spørgsmålet om at give adgangskort til handicappede og deres forældre, der var på dagsordenen. Her opfordrede Ole Bækmann til dialog med forældrene om baggrunden for beslutningen, mens Kasper Bjerregård Søby Jensen understregede, at trænebakken ikke er bygget til store trafikmængder, og derfor er det i hans øjne ikke en løsning at tillade forældre, med undtagelse af børn med handicap, at komme ind og aflevere på plepladsen bag skolen. Løsningen på problemet må være at få styr på parkeringsfaciliteterne ved Gildbrovej, mente han. Ronny Efland fra Gildbroskolens bestyrelse kan godt forstå, at beboerne på trænebakken ønsker en stille vej, men de har selv valgt at bo der, så der kommer ikke bag på dem, at der ligger en skole. Det er hverken deres eller vores skyld, at der er kommet flere biler, siger Ronny Elfland, som helst så, at hegnet blev taget ned. En lignende melding kommer fra Helle Brugergård. Jeg kan godt forstå, at parkeringspladsen ved Tranebærbakken ikke er lavet til forældre, men man skubber bare problemet et nyt sted hen. Et enig byråd sagde i øvrigt god for, at forældre med handicappede børn kan få adgangskort. Sydkysten har kort været i kontakt med formanden for teknik- og bygningsudvalget, Paul Jørgensen, som dog ikke har haft mulighed for at kommentere sagen på grund af ferie indtil den 1. februar. Sydkysten følger op på sagen. Børneteater om hverdagens uventede magi. Lørdag den 2. februar 2019 kl. 11 kan du se Juhu, det regnvejr! I Kultur og i Ishøj. Teaterforestillingen er for alle, der vil overraskes over dagligdagens uventede magi. Februar måneds børneteaterforestilling i Kultur og Musikteater er en forestilling for børn på 3-6 år og deres voksne. Sofie Pallesen giver med sit suveræne kropssprog og talent for komik børn et nyt perspektiv på regnvejr, tandbørsning og det bevidste valg. Juhu, det er regnvejr! Er en poetisk komikboble om hverdagen, hvor ikke engang fantasien sætter grænser. Stykket består af en række fint sammenkædet hverdagsbegivenheder, som børn og voksne genkender fra deres eget liv, og som ofte er grundlag for daglige kriser. For eksempel at skulle tidligt over morgenen, tage tøj på, spise morgenmad, børste tænder osv. Underfundigt. Forestillingen er nonverbal og fortælles gennem kropssprog og mimik, samt gennem et særegnet gennemkomponeret lydunivers skabt af musiker og komponist Sune Skuldbøl som har vundet Young Audience Music Award 2013 for verdens bedste musikproduktion for børn i verdenen. Den sætter fokus på menneskets polariserede følelsesliv, det bevidste valg og den skønhed, der ligger for vores fødder, hvis vi åbner døren for den. Der er fortsat ledige billetter til februars forestilling. Juhu, det er regnvejr! som du kan se i Kulturium Musikteater lørdag den 2. februar 2019 kl. 11. Er du medlem af Girafklubben, er en børnebillet gratis. Du kan købe billetter til Juhu, det er regnvejr! på ticketmaster.dk sammen med Girafklubbens for øvrige forestillinger. De billetter, som kræver medlemskab, kan du kun købe i Kulturium Musikteater, det tidligere Ishøj Kulturcafé, da du skal vise dit medlemskort. Læs mere om Girafklubben på www.ishøjbib.dk du kan hente sæsonens giraffolder fra foråret 2019 i Kulturium. Ishøj synger gamle sange. Ved årets første Ishøj synger den 30. januar skal der blandt andet synge sange af Kai Norman Andersen. Kai Norman Andersen er kendt for et væld af skønne og i ørefaldende melodier, som heldigvis ikke er gået i glemmebogen. Hvem husker ikke, man binder os på mund og hånd, musens sange, glemmer du eller i dit korte liv. Flere af melodierne er allerede blevet sunget med begejstring til et Ishøj syngerarrangement. Vær med til at synge flere af de elskede sange, men også nye sange fra sidste år. Tag din nabo eller familiemedlem under armen, eller kom alene og mød nye mennesker og få en dejlig aften med sang og et godt grin. Alle kan være med. Arrangementet på Ishøj Kulturskole onsdag den 30. januar kl. 19 er gratis og kræver ingen tilmelding. Kunstner med undervisning i bagagen. Preben Javin udstiller i Kulturium Musikteater. Akrylfarver er det foretrukne materiale, når Preben Javin farvelægger sine lader. Og farver er der mange af på denne udstilling i Kulturium Musikteater i Ishøj. Motiverne er meget forskellige, hvilket gør udstillingen ekstra spændende. Preben Javin startede med at male i 2007. Han er medlem af Ishøj Kunstforening og deltog for 10 år siden på kursus hos den daværende formand i foreningen, Jørgen Hansson. Efterfølgende har Preben virkelig suget til sig inden for billedkunsten med deltagelse på kurser både på Højskole, VUC og Arken. Har du lyst til at opleve, hvad Preben Javinen har fået ud af sin lærdom, så besøg udstillingen i perioden fra den 2. til den 26. februar i Kulturium Musikteater på Ishøj Østergade 28. Der holdes færdingsserien den 2. februar kl. 15. til 16.30. Fik gymnasieelever til at ændre madvaner. Uden løftede pegefinger fik to studerende på Sydkysten Gymnasium deres kammerater til at spise mere bæredygtigt. Det er vigtigt for vores fremtid som unge, at den enkelte får mulighed for at træffe de rigtige klimavidste beslutninger. Som unge er det os, der skal leve med klimaforandringer i fremtiden, og det er derfor også naturligt at tage udgangspunkt i den unge generation. Sådan lyder det for Merian Arman, der går i 2G på Sydkysten Gymnasium i Ishøj. Sammen med en klassekammerat har hun netop gennemført et projekt, der gik ud på at få studerende og lærere på Sydkystens Gymnasium til at spise mere bæredygtigt, og det lykkedes. Det hele gik ud på i samarbejde med kantinen på Sydkysten Gymnasium, at de får studerende til at spise mere plantebaseret mad frem for mad med kød i. Fordi den plantebaserede mad ikke belaster klimaet i samme omfang som mad med kød i. Ideen opstod, da lærer Anne Mie Saxvold Lindland havde klassen i psykologi, og der blev så undervist i adfærdspsykologi. Her kom nudging ind i billedet. Nudging er kort fortalt at puffe folk til at tage det rigtige valg uden at løfte pegefinger. En adfærdsændring ved positive budskaber. I dette tilfælde handlede det om at få studerende og lærere på Sydkystens Gymnasium til at spise mere bæredygtigt. I samarbejde med Katinen blev der hver torsdag serveret en bæredygtig ret, og så sørgede Mariam og hans klassekammerat for en kampagne på gymnasiet for at gøre opmærksom på den nye bæredygtige ret. Pas på din fremtid. Fremtiden ligger i vores hænder. Lad os gøre verden mere ren og grøn. Spis bæredygtigt i dag, var budskabet på kampagnens plakater. I kampagnen ingik også, at der fulgte et gratis stykke kagebagt med økologiske ingredienser med den bæredygtige ret. Der blev målt på købet af den bæredygtige ret både før og efter, og resultatet var en fordobling. Det viste, at vi unge er meget motiveret til at omstille os, så vi kan få en mere bæredygtig fremtid. Salgstallene viste, at mange unge gerne vil have muligheden for at kunne tage et bæredygtigt valg. Mange unge har også fået øjnene op for, at man sagtens kan spise velsmagende og spændende mad, der er fremstillet bæredygtigt, siger Mariam Amman. Også kantinen på Sydkystens Gymnasium har syntes, at projektet var rigtig fedt, så det er ikke umuligt, at det kommer til at fortsætte. De to elevers projekt har ikke som sådan fået en karakter, men skulle den gives, så skulle det være et oplagt toltabel, lyder det for lærer Anne Mie Saxvold Lindland. Eleverne har brugt de psykologiske kriterier, og projektet var godt underbygget med talmateriale og blev fint gennemført, siger hun. Nyt liv i Strandparken Borgmestre glæder sig til at føre visionen om mere liv i Strandparken ud i livet, efter erhvervsministeren onsdag ophævede restriktionerne. Det var en positivt overrasket Ole Bjørstrup, der både er formand for Strandparken og borgmester i Ishøj, der i går tog imod erhvervsminister Rasmus Jarlovs nyhed om at give grønt lys for visionsplanen for Strandparken. I forbindelse med revisionen af fingerplanen har ministeren nemlig nu sagt god for, at de fem kommuner bag Strandparken, Valensbæk, Ishøj, Greve, Brøndby og Hvidovre, nu får fjernet de restriktioner, der hidtil har gjort det umuligt at udvikle området, sådan som borgmesterne har ønsket det. Jeg er glad og lidt forbavset over den store imødekommenhed. Normalt er der altid noget, der bliver skudt ned, men ikke her, siger Ole Bjørstrup. Ministeren sagde i sin præsentation, der foregik på Arken i Ishøj, at sagen ligger inden for hans beføjelser som minister, og derfor heller ikke skal behandles af Folketinget. Allerede denne uge vil han sende det i høring i 8 uger, og derefter kan kommunerne så gå i gang med at føre visionen ud i livet. I Ishøj vil det betyde, at de første projekter kan blive en del af budgetforløbet for 2020 og dermed sættes i gang allerede næste år, lyder det for Ole Bjørstrup. Valensbæk Henrik Rasmussen siger derimod, at det er vigtigt at være realistisk, blandt fordi visionen for Holmene, de ni kunstige øer ud for Holme, som er blevet præsenteret for nylig, kan have betydning for eksempelvis sejlranden til havnen. Nu begynder planlægningen af de bynære strande og udviklingen af havnen, siger Henrik Rasmussen. Strandparken har været underlagt en række restriktioner, som har forhindret kommunerne i at udvikle området for at gøre det mere attraktivt for borgerne. Blandt andet har restriktionerne forhindret kommunerne i at give tilladelse til at opføre bygninger, og det er de restriktioner, erhvervsministeren altså nu vil have. Ifølge et visionsoplæg er det tanken, at bygget nu skal trækkes ud imod Strandparken, for eksempelvis ved at lave caféer, isboder og badeanstalter. Ligesom sejlemulighederne i lagunerne kan udvikles. Desuden kan der ved stierne laves mindre anlæg til f.eks. motion, leg og naturformidling og kunst. På jagt efter de rappende piger. Nyt projekt skal hjælpe de underrepræsenterede køn i gang med hiphoppen. Det er onsdag, det er vinterkedet udenfor, det er lidt over middag. Inden i et helt almindeligt klasselokale sidder en elev, en lærer og to mennesker, der er kommet for at fortælle om et projekt. Da de er færdige, spørger de eleven, og hun ikke har lyst til at vise sig lidt af, hvad hun kan. Det havde hun ikke lige regnet med, men Isan tager hansken op og finder sit track på YouTube, teksten på sin telefon, og fyrer den af, så Karen Mokupa og Jesper Livid Helles er ved at tabe kæben. De er selv to store navne i det danske hiphop. Karen Mukupa blandt andet som medlem af No Name Requested sammen med Natasha og Jesper Hella som medlem af gruppen Kaliber, der har rødder i Ishøj. Og projektet, de kommer for at fortælle om, hedder Urban Girls, og skal hjælpe flere piger i gang med at lave hiphop. Målet er, at flere af de piger, der kommer med i projektet, efterfølgende skal finde vej til de danske hitlister, for der er nemlig alt for få kvinder, der er med helt fremme, når det kommer til mainstream urban musik, altså hiphop, rap og andre genrer i samme stil, mener de to rappere. Vi mangler de der rigtige rappier, det er det, der er kernen i det her, siger Karen Mokupa, og Jesper Hellas tilføjer, talentmassen er der, der er andre ting, der står i vejen, drengene har sat sig hårdt på det. Begge peger også på, at pigerne gerne vil gøre tingene perfekt, uden at lave fejl. Som eksempel nævner Karen Mokupa, at der også er meget få kvinder, der er lydmænd, men er lidt mere ligeglade med, at der skratter, når de drejer på knapperne. Skal lave EP. Karen Mukupa husker, hvordan hun i begyndelsen af sin karriere følte, at hun skulle ligne drengene, for eksempel ved at gå klædt som dem. Ofte var det også svært som ene pige at sige, at man ville til hiphop-koncerter, og til en af hendes første optrædener sammen med Natasha blev det grinet af dem. Nogle år senere fik hun dog noget af en oprejsning, da selve Notorious Big, en af datidens allerstørste hiphop-navne, fyrede den af til en af deres koncerter. Vi var tre piger i Klub 47, et legendarisk øvelokal på Amager, hvor blandt andet jokeren har træt sine barnesko. Og hvis vi ikke havde haft hinanden, var vi nok faldet fra, siger Karen Mogupa, som synes, det er blevet meget bedre i dag i forhold til datidens mandsdominerede kultur, hvor det handlede om at være med i et gang og have en masse pistoler. Ligesom dengang i Klub 47 er det meningen, at Urban Girls skal være et sted, der sætter skub i tingene. Frem til 15. februar kan piger, der er mindst 15 år gamle og er i gang med at synge, rappe eller producere inden for urban genre, melde sig til ved at indsende en soundbite. Bagefter vil Karen Mukupa og Jesper Helles vælge ud blandt ansøgerne og sammensætte et hold, der mødes fem onsdage i træk i februar og marts i tre timer sammen med musikere, producenter og sangere. Til sidst skal der laves en EP med 4-6 numre til udgivelse på Spotify. Vi kommer til at sætte ved to stationer, og vi skal prøve så mange ting af som muligt. Vi skal arbejde med din stemme, din sangskrivning og lære at lave en sang med et omkvæd, der virkelig fænger, siger Jesper Helles. Det er musik, det er følelser, så det kan være, at man føler, at man blotter sig selv men det kommer til at være andre, som har fuldstændig samme tanker som dig, tilføjer Karen Mukupa. Ring 5 deler vandene. Ideen om endnu en motorvej deler vandene hos Sydkystens borgmestre. Nyheden om, at Ring 5 motorvejen nu er rykket et skridt nærmere, får et meget blandet modtagelse hos borgmestrene i Sydkystens område. I Ishøj og Vallensbæk er der glæde, mens Græve og Solrød ikke tager godt imod nyheden om, at der nu skal laves en forundersøgelse, der skal bruges som grundlag til at tage stilling til, om motorvejen skal bygges. Tanken om en motorvej fra Køge til Helsingør rækker tilbage til 1970'erne, og i 1982 blev et 60 km langt bånd fra Køge over Lille Skensved, Tune, Torslund og videre nordpå reserveret til formålet. På grund af modstand fra de nordsjællandske kommuner er det lige nu kun stykket fra Køge og op til Frederikssund Motorvejen, der er genstand for forundersøgelsen. Og selvom det altså lige nu ikke er udsigt til, at hele det oprindelige projekt skal gennemføres, tager Ishøjs borgmester Ole Bjørstrup godt imod nyheden. Det kan aflaste den tunge trafik i kommunen, for eksempel på Ishøj Søvej. Det er en rigtig god idé, som vi går kraftigt ind for, siger Ole Bjørstrup, som fortæller, at Ishøj Kommune også kommer til at bidrage økonomisk til den 12 millioner kroner dyre om forundersøgelse, som staten betaler 60% af, mens en række kommune betaler resten. Vallensbæk kommer ifølge borgmester Henrik Rasmussen ikke til at bidrage økonomisk til undersøgelsen, men bakker op om den moralsk, som han udtrykker det. I dag skal alle ind over vallensbæk så Ring 5 kan spade trafikken, siger Henrik Rasmussen. Borgmestre i syd imod. For både ham og Ove Bjørstrup handler det altså om at få trafikken lidt væk fra deres egne kommuner. Samme tanke har Greves borgmester Pernille Bækman og hendes borgmesterkollega og partifælle i Solrød, Niels Horup. Og det er begrundelsen for deres modstand mod projektet. Pernille Bækman mener, at Ring 5 er en virkelig dårlig idé, fordi den må gå tværs igennem byen. Derfor vil vi nu gøre alt, hvad vi kan for at presse på, for at det ikke sker, skriver hun i en sms til Sydkysten. Og fortæller også, at økonomiudvalget på sit seneste møde uformelt har snakket om, hvilke initiativer, der skal sættes i søen for at forhindre projektet i at blive til virkelighed. I Solrød peger Nils på, at der allerede er en ottesporet motorvej og en endnu ikke åbnet jernbane, der skal igennem kommunen. Hvis man overhovedet skal bygge den, skal det være med en såkaldt Ring 5,5 løsning med en mere vestlig linjeføring. Men at han de sjællandske briller på, Niels Horb er også formand for kommunekontraktrådet, Sjælland Kommunerne i Region Sjællands fælles organ, er han heller ikke glad for tanken om Ring 5. Fordi der er en række andre infrastrukturelle projekter, der i hans øjne er vigtigere. Det gælder for eksempel motorvejen til Kalundborg og mellem Næstved og Rønne. Så du kan godt sige, at jeg er modstander af Ring 5, siger Niels Horup. Udover forundersøgelserne om en Ring 5 motorvej fra køre til Frederikssunds motorvejen, skal der nu også laves en forundersøgelse om indsnævning af arealreservationerne i Nordsjælland. En nyhed flere nordsjællandske borgmester har taget godt imod. Hvis en motor Ring 5 bliver til virkelighed, går der nogle år før vejarbejderne rykker ind. Forundersøgelsen ventes at være færdig om to år, og så skal der tages politisk beslutning om, hvorvidt der skal sættes i gang i en såkaldt VVM-undersøgelse, som kigger på virkningerne af anlægsprojektet på miljøet derefter er det så op til Folketinget, om det vil afstemme for en motorringvej 5. Læserbrev. Ni nye øer på Adveøer Holme. I erotikkens verden er begær, drømme og udlevelse af samme en vidunderlig ting. En drøm om ni øer med 12.000 nye arbejdspladser. Den nuværende infrastrukturen kan slet ikke klare det. Motorvejsnettet er sandet til. Ingen S2 eller undergrundsbane. Udbygningen af nævnte plus 9 øer vil komme til at koste over 100 milliarder. Et skøn. Ingen flytter, hvis infrastrukturen ikke er i orden. Hvis vi borgere ikke skal betale størstedelen, bliver det så dyrt, at ingen har råd til at flytte til. Hvis det skulle gå hen og blive økonomisk attraktivt, vil mindst 80% være danske virksomheder, som så flytter fra andre kommuner, som derved mister arbejdspladser. Udflytningen af offentlige arbejdspladser, og så trækker man andre arbejdspladser væk det er jo langt fra sikkert, at personale flytter med. En person- og personalepolitik, som er utilstædelig, hører ikke hjemme i Danmark 2019. Jeg kan undre mig over den store tavshed fra diverse borgmester. Kun få har ytret sig, men de vil på juleferie. En regeringsstyret arbejdsløshed kan vel ikke være i deres interesse. Heinz Eriksen, Ørnkærs Vinge, 124, Ishøj. Hermed sluttede lydervisen for denne uge på genhør.